Dekretet om at genopbygge Jerusalem blev udsendt af kong Artaxerxes i år 457 år før Kristus. Det holdt vi om i går. Og hvis vi tager og siger de her 7 uger og 62 uger og tæller frem derfra, hvor havner vi så hen? Hvor ender vi hen? Jo, det er sådan, at det svarer til 7 uger, svarer til i profetisk tid til 49 år. Og det er 62 uger, svarer til 434 år. Så hvis vi lægger det her 49 år plus de 434 år til 457, så kommer vi frem til år 27 efter Kristus. Og hvad skete der? Hvad var der sket der i år 27 før Kristus? Men der stod der her, at på det tidspunkt, så ville der være en salvet fyrste. Og det tidspunkt, som Jesus blev salvet og faktisk indsat i sin opgave her på jorden, det kan vi finde blandt andet i Lukas evangeliet, det 3. kapitel, og i vers 21, og der står det, og det skete, da hele folket lod sig døbe, og så Jesus blev døbt, og mens han bad, at himlen åbnes, og Helligånden dalede ned over ham i legemeskikkelse som en due, og der lød en røst fra himlen, du er min elskede søn, i dig har jeg fundet velbehag. Og der står, at Jesus var omkring 30 år, da han begyndte sit virke. Og det, som er interessant, er, at den eneste tids- eller årsangivelse, som er angivet i det nye testamente, finder vi faktisk i det 3. kapitel i Lukas evangeliet. Der står det begyndelse i kejser Tiberius' 15. regeringsår. Og det var på det her tidspunkt, at Johannes Døberen han stod frem. Og det kan man vide, at det her faktisk var lige præcis år 27 efter Kristus. Det er fantastisk at se, hvordan profetien den blev fuldført eller opfyldt. At vi kan se det, at Jesu opgave, han begyndte, da han var cirka 30 år gammel, i år 27. Der blev han salvet i sin opgave. Han havde gået hjemme hos sine forældre, hos sin mor Maria, og hos Josef, og han havde arbejdet som en tømmer. Men hans egentlige opgave her på jorden, den havde han endnu ikke begyndt på. Men den begyndte der. Og vi kan se også i Markus, det første kapitel, og vers 15, da Jesus, han siger i vers 15, tiden er inde. Guds rige er kommet nær. Omvend jer og tro på evangeliet. Hvad mener han med tiden er inde? Jeg tror, han mener, at den her profeti nu er gået i opfyldelse. At tiden er inde til, at jeg, Jesus, Messias, sendt af Gud, vil komme og begynde på den opgave, som vil betyde, at mennesker kan få en chance, at du kan få en chance til at få evigt liv, hvis du vælger at tro på det offer, som Jesus gav dig og hele menneskeheden på Golgata. Det vigtige er, at vi tror på det, og at vi lader Jesus komme ind i vores liv, og blive en del af vores liv, og lade ham forvandle os, så vi kan få en ny måde at tænke på, i forhold til den gamle måde, som vi mennesker er blevet degenereret igennem årene. Ønsker du at lade Jesus komme ind og forvandle dig i dag?